Fandt vi ud af sådan ikke? Jeg kommer nu lige og siger undskyld. Det kan være så. Ikke det Ja, det var så. Ja. Jeg skulle lige sætte den store på plads. Nicky, kom her. Du skal ikke gå og pisse i hjørner nogen Fik steder. også. Så I to. Ikke? Det er sjovt, fordi det var en stor hund. Vi tror selv, han er den største. Ja, Så kunne de ikke, ja. Så kunne de ikke, så kunne han ikke. Nej, fordi Nick han kan ikke lide store hunde. Små hunde, han elsker små hunde. Vi tror selv, han er den største der. Ja, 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 det- det. Han er stor i Svend. Ja. Gør vi ikke, du? Du ser, de har ikke tit hinanden ret meget. Nej, nej. Men altså, De har lige, de ved jo, men de ved hinanden, hvor den anden er henne ja, alligevel. lige nu. Nej, nej, de står lige helt afvendt. Altså, det må også luft ikke i år, men det kan ikke finde samme år. Det er lidt sjovt at se, fordi De lurer hinanden af. ja,